Jeg har fået alle aspekter med i tennisspillet nu. Jeg kan mestre dem alle sammen. Jeg tror måske aldrig, jeg har svedt så meget før. Og det gjorde, at ketcheren gled i min hånd, og jeg derfor ikke kunne mestre min over- og under- og bag- og forhånd helt, som jeg normalt kan. Vi har fundet det her som værende et rigtig optimalt sted for, at jeg kan forbedre mit eget spil op til Grand Slams og du ved, turneringer som ligner. Og derfor har vi valgt det her site, som er Ungehjems efterskole, som et rigtig godt sted. Sony Ericsson sagde til mig i telefonen i min Sony Ericsson, min nye Sony Ericsson telefon i hvert fald, at jeg ville have gavn af at spille her, at træne her, fordi at der er god akustik. Jeg kan høre mig selv godt, når jeg råber, når jeg saver, og når jeg slår nogle hårde bolde. Plus det, at belysningen er helt perfekt. Jeg har endnu ikke stiftet familie, og går det også og planlægger også at have vundet en Grand Slam ret snart. Så der er mange, og jeg synes, jeg er en meget visionær pige, så jeg bliver bare ved. Altså, jeg spiller bare mit eget spil og server igennem, som jeg altid har gjort, og jeg synes, at det må være det, der skal hjælpe mig til toppen, både i alle livets aspekter, ikke? Jeg har før haft lidt maveproblemer op til en turnering, og det giver nogle helt naturlige, kedelige ting at arbejde med, som ikke kun er, når tennisspil ikke fungerer godt nok. Nej, du har også lige pludselig en rumlende mave, som du bare bumler rundt med inden for banen, og det er ikke sjovt, det er det ikke. Lige pt. Grundet af træningssitet, og fordi jeg synes, det er en lækker kollektion, er blevet sponsoreret af, jeg ved ikke om man kan se det her, om Ungehjems efterskole igen, som har lavet min helt egen tøjkollektion. Lidt 80'er inspireret og rigtig lækker, synes jeg. Dejlig. Jeg føler mig dejlig aerodynamisk i det, så jeg har før prøvet noget med krøller mig og salonlis, men jeg synes ikke helt, det fungerer for mig. Jeg vil gerne være blonde and natural. Og jeg glæder mig til at få et publikum her på mit træningssites hjemmebane. Så jeg synes bare, du skal tage og komme med og hæppe på mig til mine træninger. Og måske kan du få lov at se min Ferrari Piotr i fuld aktion i gang under en træning. Tak for det.